Hej og velkommen til Smagen af EU, hvor vi igennem 5 programmer skal spise os igennem EU's historie. I år er det 50 år siden, at Danmark blev en del af EU. Så igennem de 5 programmer her, så tager vi et årti ad gangen. Og vi starter fra begyndelsen, så 1972 til 1982. I den forbindelse, så har jeg fået gæst med i studiet. Kasper Tosberg Slig, du er undervisningschef inde ved DEO. Og hvordan er dine evner i køkken? De matcher ikke helt mine EU-evner. Nej. Jeg er lidt spændt på, om jeg kan nå op på niveau med det, jeg siger. Så jeg tænker, at jeg forhåbentlig kommer til at sige nogle spændende ting, og maden måske bliver knap så spændende. Okay. Og hvad med konkurrencegenet? Vi skal jo konkurrere i dag. Ja, det er veludviklet, så jeg håber, jeg kan vinde over dig. Okay. Nu må vi se. Okay. Hvordan du vinder, og hvad vi skal lave, det synes jeg, at vi lader Game Master Louis fortælle os. Jamen, i dag, der skal I lave shepherd's pie. Og det skal I, fordi at det er en irsk ret, som også er ret populær i England. Og der skete jo det, at den 1. januar 1973, der tiltræder Danmark EF sammen med Irland og Storbritannien. Før I går i gang, så skal I have et quizspørgsmål. Og hvis I svarer rigtigt på det spørgsmål, så har I mulighed for at vinde programmets første point. Hvis I svarer forkert, så mister I halvdelen af målene på jeres ingredienser. Og som I kan se, så har I en ret stor kasse foran jer med en masse ingredienser, og så er det med at gætte sig frem til, hvor meget der skal i af det forskellige. Og så får I også udbyttet den første ingrediens, som I skal bruge, som er jeres kartofler. Og den kan I risikere at få udbyttet med noget helt andet. For jeg stiller det første spørgsmål. Kartoffelmos, er det ikke det? Det er ret vigtigt at få med, yeah. Så det kunne godt blive en udfordring. Okay. Det er det, ja, lige præcis. Undervejs i programmet, der vil I en gang imellem lige høre sådan en lille... Og det betyder, at I lige skal tage en pause, fordi der kommer et quizspørgsmål. Og så stopper jeg selvfølgelig timeren. Den her ret shepherd's pie, den skal I lave på tid. Når jeg sætter timeren, så har jeg præcis en time til, at retten den skal stå på bordet og være klar. Der skal I selvfølgelig også lige tænke ind, at retten den skal have noget tid i ovnen, og at den skal anrettes til sidst. Så der er det lige med at time alle delene rigtigt. Men er I klar til det første quizspørgsmål? Ja. Ja. I får bort. Okay, første quizspørgsmål er, hvem var den mest populære danske artist i 1973? Var det Kim Larsen? Var det Shubidua, eller var det John Mogensen? I begynder at skrive med det samme. Jeg kan mærke, at I er sikre i svaret. Okay, er I klar? 3, 2, 1... Og den vælger forkert. Nej, gør den. Jeg har skrevet A. Svar A. Kim Larsen. Nå, du har skrevet svar A. Jeg kan overhovedet ikke se. Jeg har også skrevet noget andet. Jamen, Jeg har også I har begge to skrevet Kim Larsen. Jamen, I har begge to ret. Sådan. Tillykke. Tillykke med det ene point. Smukt klart. Ja, ved I hvad? I får simpelthen lov til at beholde jeres kartofler, så I skal ikke ud i noget alternativ. Og I får også lov til at beholde jeres opskrift. Må jeg lige, Kasper, adressere, hvorfor jeg skriver værsgo? Ja. Nu er jeg Kim Larsen fan. I 73 udkom Kim Larsen. Ah, ja, okay. Værsgo. Ja. Fedt. Nu sætter jeg en timer til en time, og timeren den starter nu. De snakker jo noget om en ovn. Nej, det kan godt være, at vi skulle fyre op for hver vores ovn, ikke? Eller hvad? Ja. Så hvis en af os har en perfekt ovn, så one man's trash, another man's treasure. Ja. Det stod 180 grader, gør det ikke det? Det skal nok. Det er på tid, så jeg smækker 200 grader. Ej, det var helt meget smart. Det prøver vi. Yes. Så tager vi... Så er der noget løg. Altså, jeg starter med kartoffel. Det prøver jeg. Nej, der står tilberedt kartoffelmosen efterfølgende. Godt grøntsager først. Så har vi løg ganske langt til. Jeg kan jo godt lide løg, så jeg tror, jeg tager et stort løg. Der står der 2 gulerødder, men de er ret små, så jeg tror lige, jeg prøver at tage 3. Men det er jo det der, hvor man har lidt kreativ frihed, og man kan få lov til at lave sit personal touch på en meget ret etableret ret. Nå, men Kasper, i 73 sker der jo det store for Danmark, at vi bliver en del af EU. Men året forinden, hvad skete der der? Eller næsten 2 år forinden, hvad skete der der? Jamen et par år forinden, der havde vi en ret frustreret dansk statsminister, der hed Jens Otto Krag.
Og han var socialdemokrat, sådan en meget kulørt type, der var gift med en skuespiller, der hed Helle Virkner, som der måske nogen, der har set det tv-program, der kørt på DR, om de to. Og han gik rundt og ville frygtelig gerne have Danmark med i EF, fordi at Danmark dengang var et landbrugsland, altså vi eksporterede ufattelig mange landbrugsvarer. Det var den danske rigdom og velfærd, der kom ud af landbrugseksporten. Så derfor så var det virkelig, virkelig vigtigt for ham, at vi kunne handle så godt som overhovedet muligt med vores nabolande. Men der var bare lige et lille problem. Og det var, at en klike af lande var simpelthen gået sammen nogle år forinden. Seks lande, som var, og nu skal jeg lige stoppe med at skære løg, fordi at det skal lige tænke mig om. Det var Vesttyskland og Frankrig og Italien og Nederlandene, Belgien og Luxembourg. De var gået sammen om at lave en klub. Det europæiske fællesskab. Ja. Det hele formålet med den øvelse, det var at lave et handelsfællesskab, hvor man kunne handle frit, uden told og uden bureaukrati. Nu får du jo et forspring, fordi jeg skal stå her og fortælle. Det må jeg prøve at indhente senere. Ja. Og hele ideen med det var egentlig at skabe mere velstand i Europa efter 2. verdenskrig. Så det var sådan den store mission, det var både at skabe vækst og økonomi efter den store nedtur under krigen, men også at skabe en varig fred i Europa. Ja, efter krigen, som havde ødelagt altså store dele af Europa, så var det allerstørste hensyn, det var at skabe fred. Og der er sådan en teori, der siger, at når man handler meget sammen, så bliver det svært at gå i krig med hinanden, fordi så ødelægger du den handel, og så ødelægger du din egen rigdom. Ja. Så det er sådan et stort selvmål. Så det var jo meget, meget vigtigt for Danmark at komme ind i det her fællesskab. Og det var det, Jens Otto Krag gerne ville prøve at opnå. Okay. Hvad er det, EF står for? Det er det europæiske fællesskab. Ja. Og det dækkede over dengang til at starte med, det var et handelsfællesskab. Og det handlede om økonomi, økonomi og økonomi. Ideen med fællesskabet var som sagt to dele, både for at sikre freden, men også for at sikre fortsat økonomisk vækst. Og nu skal vi tænke på den dag i dag, så det vi handler med, det er i høj grad ting, som er ikke fysiske ting og sager, finanser og service og den slags. Men dengang så var det jo jern og stål, kul, det var landbrugsvarer, så sådan meget, meget fysisk gammeldags marked, man så handlede indenfor. Det er noget med, at nu vil vi ikke så skrive vores løg, så det er noget med, at de skal over og på en pande. Kan det ikke passe? Jo, de skal sorteres i en gryde med smør, til de er klare og bløde. Og nu står der her en spiseskefuld smør til stegning. Perfekt! Jamen lad os lige se, om vi kan gøre det. Lyder det. Nu står den på 9, det er måske lige voldsomt nok. Hjælp, kan man ikke lave tv-træ? Her nu. Sådan. Oh. Jeg løste det. Nu skal vi jo selvfølgelig også have kartoflerne over. Og få dem til at koge. Nu er jeg så ikke helt... Nu ved jeg faktisk ikke, hvor mange kartofler vi så skal koge. Der stod 1 kilo. 1 kilo? Ja. Altså, det er en ordentlig røvfuld. Det skal jeg da lige love for. Jeg er fattig. 1 kilo kartofler. Er det sådan et spørgsmål om, at de der kartofler skal koge så hurtigt som muligt, så man lige skærer dem op på enden, eller...? Det skal jo moses til sidst, så det kan næsten være ligegyldigt, om vi er... Altså, de kan jo godt være skåret i ret små stykker. Ja, men det jeg tænker, hvis nu vi er tidspresset, så er det måske meget godt, at de lige... skulle da ikke have skulle spørge det i smør, ikke? Jo, så du har... Der ryger point af... Ja, men det kan være kreativt, det er jo meningen, det er en del af min ret. Nå, det kan jeg jo så se på hans. Der er jeg får rigtig meget fedt i min. Ja, det er bare fedtet. Et kilo kartofler. Så skal vi sådan en liter mælk, ikke? Den
Men Lars, jeg tænker faktisk, at en god bro, det er jo, at vi står og skræller kartofler. Ja. Som ikke var det, Danmark eksporterede særlig meget af i 1970. Men der var til gengæld andre produkter. Nu står vi med oksekød, ikke? Og man kunne også godt, jeg ser på nogle shepherd's pie-opskrifter, kan man godt tilføje lidt bacon. Ja. Og bacon, det var jo det helt afgørende danske eksportprodukt. Og du spurgte jo før, sådan, hvad der rørte sig i Danmark i et par år før vi kom med. Og det var, at vi stod med det mest lukrative eksportmarked overhovedet, som var det britiske. En kæmpe del af den danske landbrugsproduktion røg til England og resten af Storbritannien. Og det var en kæmpe business for Danmark, og det gik egentlig meget fint, fordi at vi begge to, altså begge landene, var med i noget, der hed EFTA, som var en frihandelsorganisation. EFTA? Ja, European Free Trade Organization. Ah, ja. Association. Ja, som er stadigvæk, selvom man ikke måske ikke nødvendigvis er det, eller EF, stadigvæk kan. Ja, det var sådan alternativet til den her handelsklub med Tyskland og Italien og de andre. Så var Danmark med i EFTA, også med Norge og vores andre nordiske naboer, så det var ikke sådan, at vi stod udenfor. Vi kunne også sagtens tjene penge. Men problemet var bare, at det anden vigtigste danske eksportmarked, det er Tyskland. Og Tyskland, de var med i EF. Så derfor så stod vi og med en meget bøvlet eksport til tyskerne og en meget nem eksport til britterne. Og samtidig så gik britterne rundt og sagde, at de ville egentlig også gerne med i EF. Mm. Så derfor så stod Jens Otto Krag sådan lidt og trippede først på det ene ben og så det andet, fordi at hvis nu britterne kom med og Danmark ikke kom med, hvis vi fik mistimet de der to folkeafstemninger, så ville Danmark stå virkelig, virkelig dårligt, og det danske landbrug, det vil gå tilbage og miste en masse indtjening. Ja, for det var en ret vigtig del for, eller et kriterie for borgerne, var det ikke det, at det var vigtigt for dem, at handlen til England, den kunne fortsætte? Det var ekstremt vigtigt. Dengang var der jo, altså i dag er det danske landbrug jo ekstremt lille, der er der 1-2% af befolkningen, der er beskæftiget i landbruget, men dengang der var det mange, jeg har ikke det præcise tal, men altså det var en ret stor del af vælgerskaren. Så derfor så var det en politisk varm kartoffel. Og det var virkelig, virkelig vigtigt, at man gjorde de vælgere glade og sikrede dem nogle gode fremtidsudsigter. Så derfor så skulle man have timet det med britterne, så man kom ind på samme tid. Forhåbentlig også med nordmændene og svenskerne. Svenskerne var ret uinteresserede på det tidspunkt, men nordmændene ville faktisk gerne med. Så det var kunsten at prøve at komme ind på samme tid. Men britterne havde bare sådan et problem, og det var, at i Frankrig, der hed præsidenten Charles de Gaulle. Ah, ja. Ja. Charles de Gaulle, tidligere general, 2. verdenskrigs helt, og så havde han bare englænderne. Mm. Han mente, at det var sådan nogle amerikanske marionetdukker, der lå sig styre af Washington. Så derfor så turde han ikke at lade britterne komme med, så han nedlagde veto for alle EF-landene, til de seks lande, der var med til en start. De skulle alle sammen være enige om at tillade nye medlemmer at komme med. Ja. Og det var de ikke. Altså Charles de Gaulle sagde no på, jeg kan ikke tale fransk, men noget i den retning. og han blev ved med simpelthen at nægte britterne optagelse. Og derfor sagde Jens Otto Krag og de danske politikere hver gang, jamen okay, så må vi jo vente på, at Charles de Gaulle træder af. Var det simpelthen det, der gjorde det? Ja, altså det var egentlig så simpelt, at den danske regering var fuldstændig for. Det Socialdemokraterne ville virkelig gerne, det ville Venstre og Konservative ville virkelig gerne, den danske industri ville gerne, det danske landbrug ville gerne, men franskmændene sagde nej. Så derfor så var vinduet ligesom lukket, og vi kunne ikke komme med. Og nu skal jeg lige se til mine løg. Ja, så giver det samme. Nej, hvor I sorterer. Det er meget gyldne. Nu vil jeg lige melde derude. Det er altså ikke mig, der er absurd dårlig til at bruge en kartoffelskræller. Jeg er dårlig, men jeg er ikke absurd dårlig. Den er lidt let at sluge, den. Ja. Sådan. Ser det også ud, som om I vil være i mål med kartoffler der? Ja. Altså jeg er. Men de der, altså, det er sådan lidt en dårlig frisørelev, der prøver at... Man bliver ikke sådan... Jeg er jo faktisk af den skole, hvor... jeg tror også, det er derfor, jeg er så dårlig til at skrælle kartofler. Jeg skræller sjældent kartofler. Jeg vasker dem. Ja. Altså det kunne vi jo også have valgt at... Det skulle jeg have gjort jo, fordi så havde jeg jo været langt foran nu. Ja. Lars, vi kan også lave det der i EU, blev kaldt en lokumsaftale.
Og det er ligesom, at i stedet for at gøre tingene efter bogen, så tisker vi lige og laver en aftale om, at vi skipper et step. Ja. Eller sådan, vi gør noget lidt lettere, ikke? Ja. Så det er jo også mulighed. Det er også mulighed. Bare Malte. Nå. Sæt noget i bløde skiver, klar. Bløde tilsæt kød og brun det godt igennem ved høj varme. Skru ned på varme og tilsæt gulerødder. Oh my god. Malte, det her skal være klar nu jo. Gulerødder og bladselleri. Worcestershire sauce. Prøv at tage spuljongen. Samt 10 minutter. Yes. Så skal der hakkes. Før jeg går i gang med at hakke jeres grøntsager. Åh nej, det er quizspørgsmål-lyden. Quizspørgsmål-lyden! Må man godt? Skal man stoppe? Ja. Eller? Den er nemlig stoppet. Det er da rigtig slemt. Nu får I nemlig. Det bliver virkelig skidt. Ja. Nu får I nemlig det andet quizspørgsmål. Så må I være hurtige, hvis I vil tilbage til jeres, jeres sorterede løg. Hvem får i 1973 stemmeret? Er det kvinder i Danmark? Er det den aboriginale befolkning i Australien? Eller er det homoseksuelle i USA? 73? Det er ikke kvinder. Jo, det er kvinder, der får stemmeret i 73. Nej, det er ikke kvinder. Det var lidt tidligere. Ja, jeg har lyst... Så begge dele kunne egentlig være rigtigt, ikke? Altså, ja. Det, altså med USA og Australien. Men nu er det ikke for, at jo, vi hjælper sig, men samtidig med, så selvfølgelig, at 80'erne var meget med AIDS, altså al den hele den bølge her. Altså, jeg tror ikke USA var nok med på det tidspunkt. Jeg siger. Nej, jeg tror heller ikke man nødvendigvis registrerede dem der var homoseksuelle i USA på den måde. Altså, hvordan skulle man kontrollere det? Nej, jeg tror heller ikke at der var ikke nok med. Undskyld, USA, men det tror jeg. 3, 2, 1. I siger B. Det er det med rigtigt. Ah, godt klaret, guys. Det kører bare. Fedt. Det er en ordentlig super spy. Så får jeg lov at fortsætte. Tak. Husk, det går herovre. Det ser meget køkkenagtigt ud, det her, når man tager sådan en her. Jeg tror, du har fået bedre komfur end mig. Så skal det går lidt langsomt. Altså, der er jo det sjove med shepherd's pie, at det er jo, nu nævnte jeg godt nok i begyndelsen, at det var sådan en irsk ret. Men man kan læse det, at det er åbenbart noget, englænderne og franskmændene har konkurreret meget om, hvem der ligesom har ejerskabet over retten. Og det er jo ret sjovt, fordi det er jo også en del af det, EU altid har. Det har altid været sådan en kamp om, hvem skal bestemme, er det britterne eller er det franskmændene. Så på den måde så er det jo meget godt udtrykt i den her ret. Mm. Et citat med flaget følger flæsket. Altså flaget følger flæsket, det er et citat, der stammer fra Per Hækkerup, der var socialdemokrat dengang, og egentlig var ret positiv. Og han var så overbevist om, at Danmark ville blive medlem, at han sagde, flaget følger flæsket. Fordi han sagde, at hvis danskere har en anden økonomisk interesse, f.eks. i at eksportere flæsk jamen, og bacon og alt muligt andet, jamen, så ville man helt automatisk stemme ja. Mm. Under folkeafstemningen den 2. oktober 1972. Så det var sådan en lidt arrogant måde, hvorpå han sagde, jamen det er jo slet ikke rigtigt et spørgsmål, man kan sige svare nej til, fordi det er så vigtigt for danskerne. Og det provokerede rigtig mange mennesker dengang, at regeringen tog det for givet, og de borgerlige tog det for givet, at danskerne selvfølgelig ville stemme ja. Så da Charles de Gaulle endelig var gået af som fransk præsident, og der kom en ny til, Georges Pompidou, så danskerne og britterne der snit til, at nu skulle man sætte gang i den her proces. Og så gik det faktisk ret hurtigt.
med at få, at få gang i planerne og få, at få skrevet den her tiltrædelsestraktat, som den så fint hedder. Og så var der egentlig meget lidt tid til en reel dansk debat om, om hvorvidt vi skulle være medlem af, af EF. Hele Folketinget sagde, ja ja, selvfølgelig skal vi være med. Mm. Og lige på nær SF, Socialistisk Folkeparti og Folkebevægelsen mod EF, som stod uden for Folketinget, og en stor del af fagbevægelsen, som mente, at EF ville underminere deres rettigheder, og så det som sådan en rig industriklub, der egentlig bare ville fremme virksomhedernes og eliternes interesse. Jeg blev bekymret for, at det var mere pengene, der talte, end det var velfærden og den sunde fornuft. Ja, lige præcis. Altså mange, særligt i SF og i Folkebevægelsen og Fagbevægelsen, de følte, at det her det i virkeligheden var, et projekt for de rige, og et projekt, der kun handlede om penge, i stedet for at tale om demokrati og selvbestemmelse og identitet og velfærd og alle de ting, som er meget vigtige for mange danskere. Og det mener jeg også til dels, at de har ret i. Debatten fik ikke rigtig lov at leve, altså regeringen tog det ikke seriøst, det der med, at der var mange, der bekymrede for, hvad betyder det for Folketingets magt. Mm. Folketinget har jo været og var og er den øverste altså lovgivende magt i Danmark, så mange var bekymrede for, hvad det skulle lede til, og hvilken glidebane man ville slå ind på. Mm. Ja, fordi at... Den her snak om suverænitetsafgivelse, det var jo noget, vi hørte nævnt for nyligt jo, i forbindelse med forsvarsforbundet. Ja. Hvor stort et debat, hvor stort et emne var det dengang? Jamen, det skulle have været meget større, end det var, vil jeg mene, fordi okay. At der står i Rom-traktaten, og nu bliver vi en lille smule tekniske. Det fordi at Rom-traktaten, det er jo den regelbog, der bestemmer, hvad de her seks oprindelige medlemmer, hvad de kunne og ikke kunne, og hvad formålet var med det hele. Og i den stod der en hel masse om handel, om fred og stål og kul og alle mulige andre ting. Men der stod ikke særlig meget om, hvad det ville betyde for de nationale parlamenter og deres selvbestemmelse. Der var bare en artikel gemt på en eller anden side ude bag i artikel 235, og det lyder bare virkelig kedeligt og ikke særlig vigtigt, men det var faktisk ekstremt, ekstremt vigtigt. Ja. For i artikel 235, der stod der, at det europæiske fællesskab skal bevæge sig mod en stadig tættere union, stadig tættere samarbejde. Og det er jo sådan lidt en gummiparagraf eller en meget vag formulering, som kan betyde alt muligt. Og der var mange i Danmark og i andre europæiske lande, der var bekymret for, at det betød, at EF ville tilrane sig mere og mere magt, og dermed underminere Folketingets betydning. Ja. Og det havde de jo sådan set også ret i, at det skabte jo i hvert fald en mulighed for, at EF ville komme til at bestemme meget mere. Men det gad Jens Otto Krag og regeringen dengang ikke rigtig at diskutere. De sagde, hold nu op med det der. Det er bare flomme. Det er bare et udtryk sådan i solidaritet. Det har ikke nogen reel betydning. Men det viser sig senere, at det fik faktisk stor betydning. Ja, det er jo det. Og det er jo faktisk også noget, som man igen jo har hørt tale om i forbindelse med forsvarsforbundet. Men det vil jeg spørge ind til lige om et kort øjeblik, for jeg skal lige tjekke på, om jeg er ved at have ja. En info herovre. Yes. Er du noget i gang med dit kød derovre? Det skal jeg til nu. Okay. Er du? Jeg skal også lige til det. Jeg lige har gang i det her, ikke? Okay, vi følges jo pænt ad indtil videre. Ja, jeg synes også. Det skulle da være værre. Fordi noget af det her, som de kritikerne, eller dem, der er kritisk over for EU og EF, det er jo det her suverænitetsafgivelse, som man også vil tale om under forsvarsforbundet. Ja. Hvor meget er vi ude i? Altså føler du personligt, at vi har afgivet rigtig meget selvbestemmelse magt igennem årene siden 73-72? Ja, altså jeg vil sige, det er ikke noget, jeg føler, men jeg kan... Fordi det er jo ikke noget, jeg synes, man mærker i sin hverdag. Nej. Men det er noget, jeg ved, fordi at...
hvis man ser på de områder, EF og senere EU overtog fra Folketinget, hvor de så har fået øget indflydelse, jamen, så er det jo sådan ret betydelige punkter, hvor Danmark har sagt eller tilladt enten gennem folkeafstemninger eller gennem Folketingets velsignelse, at her må EF og senere EU gå ind og spille en rolle. Og personligt mener jeg på nogle punkter, at det har været en rigtig positiv ting. Hvad angår miljølovgivning for eksempel, så tror jeg faktisk, det er godt, at man har nogen, der kan sørge for, at det er de samme regler, det gælder i både Danmark og i Holland og i Frankrig. Fordi at miljø og klima for eksempel er klart grænseoverskridende emner. Så det er med til at sætte nogle fælles standarder, og det er med til at sætte gang i en fælles europæisk debat om, hvor ambitiøse vi skal være. Ja. Så det lige der, tænker jeg faktisk, at det er en rigtig god ting. Og så er der så andre områder, hvor man kan betvivle, om det nu også er den rigtige vej. Okay. Det var godt, du tænkte på det med ovnen til at starte med, ellers så er det, så er det knippet lidt. Bob, det her ved jeg ikke. Rødvin, Worcester sauce, det må være det her. Ja. Simen rosmarin. Ups, den rullede den her. Ups. Hey. Hey. Er det minuspring? Så er der rosmarin. Så, det var ærgerligt. Jeg skal stadig bruge en propåbner jo. Det er fint. Så tror der er noget, der er ved at dø derovre. Det lyder sådan lidt. Vi kan rigtig gerne have noget væske. Ja. Ja. Nå, jeg kan fortælle, min tilstand lige nu, det er så lidt at slukke ildbrand og sørge for, at man bare kommer i mål. Så det ligger jo sådan lige til højre benen, og så spørger dig, Kasper. Ja? Hvor lå Danmark henne i 1972? Hvilket land levede man i som dansk statsborger? Jamen, man levede i et land med stor optimisme, helt grundlæggende, fordi at efter 2. verdenskrig, så gik man ind i en langvarig periode med økonomisk vækst i Danmark. Alle oplevede egentlig en stor velstandsfremgang. Altså folk på landet flyttede fra små husmandssteder i bedre boliger, folk i byen flyttede ud fra, særligt i København, ud fra nogle ekstremt usunde bykerner, hvor man levede tæt sammen. Altså man fik villakvarterer, etagebyggerier. Så det var et samfund med stor optimisme, stor økonomisk vækst, og så en masse velfærdsgoder, der blev indført op igennem 50'erne og 60'erne. Så det var egentlig også et af Socialdemokratiets hovedargumenter for at gå ind i EF, udover det med økonomien, det var, at hvis vi kan tjene en masse penge på det her, så kan det være med til at finansiere og understøtte det velfærdssamfund, vi lige har bygget op med SU, folkepension, lang orlov, hvis du har fået barn, alle de her goder, A-kasser osv. Så det var et af, det var noget af det, der prægede det danske samfund, den her optimisme og velstand. Interessant. Lad os se, den har noget. CL betyder, at vi brokker os over CL herovre. Jeg synes lige, det bliver sagt herovre. Jeg modtager, det var det, der skulle til. Kan så finde en gryde med rigeligt vand. Vil du ikke være stresset for meget, men der kommer altså et quizspørgsmål til. Ja. Vil du ikke have sodavin til? Ja, tak. Ja, fyld løs. Okay, nu går det hurtigt. Irland er et af de lande, som sammen med Danmark blev meldt ind i EF, som hed den gang i 1973. Og når man siger Irland, så er det svært ikke at tænke Guinness. Så, er det sandt eller falsk, at der er en legende om
at opskriften på den berømte irske øl Guinness er overleveret til Arthur Guinness af en nisse på St. Patrick's Day i 1840. Den legende, sandt eller falsk? Det var meget specifikt. Ja. Vi venter lige til, vi får vores små... Ja. Du skal inden længe skynde dig, fordi vi har jo ikke noget, der brænder på. Altså, jeg synes, det lyder ekstremt irsk, det der med, at det bliver overleveret til en eller anden nisse, der står med sådan en firkløver et eller andet sted, ikke? Det kunne man jo godt umiddelbart forestille sig. Jeg tror, det er... Du siger falsk, du siger sandt. Jamen, det er jo Lars og Ram. Det er, ej. Falsk. God historie. Altså, det finder man bare lige på, eller hvad? Ja, ja. Eller er der noget? Kasper, det der skal ske nu, det er, at du får ikke lov at have en håndvækser til dine kartofler. Du får simpelthen lov at have et piskeris i stedet for. Åh, nej. Tak. Så den får du. Går man en stamper? Yder mere for at give jer en ekstra straf, så er der en tvungen ingrediens. Så I får sådan en lille hemmelig ingrediens, som I på en eller anden måde, som du faktisk på en eller anden måde, fordi Lars han går fri, skal inkorporere i din ret. Ja. Og den kommer her. En hundevalg. Det var en. Tak, han er bedst. Ja. Kasper, du har simpelthen fået mørk chokolade. Og det går rigtig godt i rigtig mange kødretter. Man bruger det blandt andet i chili con carne. Så måske du kan finde en måde at inkorporere det i din shepherd's pie på også. Det vil jeg prøve, og jeg skal bruge det hele. Du behøver ikke at bruge det hele. Du skal bruge en mængde af det på en eller anden måde, så det indgår. Okay. Nu bare tag det. Yes, jamen, det prøver vi da lige. Med sådan et par stykker. Altså, det kan godt vise, at det bliver en fordel i konkurrencen, jo. Og Lars har stjålet smøret, kan jeg se. Det er det, vi kigger lidt efter her. Der skal 75 gram i kartoffelmosen, så det er sådan her. Upp. Det går nok meget. Vi prøver. Altså, det er jo nærmest umuligt, det her. Men jeg så også en gaffel her også. Det kan være, man så kan prøve med den i stedet for. Det her, det er så led benspændende her. Ja. Fedt, mand. Ja, så bliver jeg nødt til at kompensere med noget håndkraft her. Sådan. Piskeris. Det er sæt piske. Nej, der er så længere ned. Hold da, det hele er serveret for os her. Tilsæt piskefløde. Tre piskefløde. Hvad gør den der? Nej! Okay. Og så er der rød, skal du ikke trykke på dem. Det tror jeg, reglen er. Nej. Ej, jeg tror nok lige, jeg må valge de her. Altså, jeg tror, den er blevet bedre, fordi den er sådan lidt rustik. I stedet for det der, skal alle ikke være alt for fint. Det er jo en bunderet. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi må heller ikke piske det engang. Puha. Jeg har virkelig ingen idé om, hvor meget tid vores... Hvad tror vi, der er gået en time eller sådan noget? Tror du, der er gået en time? At I har 20 minutter tilbage til at rette spørgsmålet på bordet. Okay! 20 minutter tilbage! Jamen, jeg er totalt overvurderet, hvad med den skal ind i ovnen. Altså, den er jo færdig til på ræt, ikke? Den nye form for shepherd's pie. Ah, så! Smurt ovenfast fad og lidt nu. Vi mangler, der mangler at få kombin i. En deciliter rødvin. Spørgsmål. Må man få en ske til lige at smage sin ting? Det må man. Ej, hvor den langsom den her. Det var da helt... Jeg har spritet hen. Gaffel.
måske. Tak. Sådan der. Jeg skal lige vaske nogle hænder. Så. Ja. Ikke i vores udgave. Nej, det er en helt ny spartel. Har vi noget salt? Det står der. Altså nu laver jeg den britiske version, hvor man både har lidt kartoffelmos under, og så kødfyldt, ikke? Og så over igen. Kan være, man kan nå at vinde lidt point på det også. Helt sikkert. Point for kreativitet. Giv det noget flere. Smag over en måde for helvede det. Undskyld. Har du smagt din kartoffelmos selv? Ja. Nej, det har jeg faktisk ikke, men jeg føler mig ret sikker på, at den sidder lige i skabet. Det var godt. Altså jeg tænkte, det kunne jo også have været æg og bacon, vi skulle lave noget med, hvis man sådan skulle tage ham der franskmandens, eller den franske udenrigsministers udtalelse fra 1962 om, at Danmark i virkeligheden slet ikke går op i Europa, men kun æg og bacon og flæsk. Og det var sådan lidt det, der også sådan har forfulgt debatten sidenhen, at vi i Danmark jo ikke, altså det vi er bekymret om, det er jo ikke ligesom franskmændene, der står og siger, at det er den europæiske identitet, og det er, at vi er europæere i hjertet og skal stå sammen. Altså danskerne og svenskerne og hollænderne, jamen de er meget mere på den vogn, der hedder, vi er alle sammen gode købmænd. Og det er sådan en what's in it for os. Altså hvis vi skal med i det her, så skal vi kunne tjene penge på skidtet. Og det er sådan set det, der har præget debatten dengang, og stadig præger det debatten et stykke hen ad vejen i dag. Selvom at vi jo efterhånden er nu kommet af med både et forbehold og er gået meget dybt ind i samarbejdet på mange områder. Så kendetegner det virkelig debatten til en start. Okay. Synes du personligt, at de forudsætninger, vi ligesom hoppede ind i EU med, var de rigtige? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg tænker, når jeg læser tilbage fra den gang, altså læser alle avisartiklerne og ser tv-debatten, og det var noget helt andet, end man kender det fra i dag. Meget mere sådan stillesiddende, og de var alle sammen mænd i øvrigt. Hele debatten var ekstremt mandsdomineret, og det er også ret interessant, at man faktisk ikke rigtig hørte unge og kvinder og minoriteter. Altså, det var en mandsdomineret debat, som gik ud på handler om økonomi, og sådan set ikke så frygtelig meget andet end økonomi. Og det er jo det, som Uffe Ellemann, der døde for ikke så længe siden og var udenrigsminister i 90'erne, 80'erne og 90'erne, sagde, at i virkeligheden så misbrugte man en chance dengang til at forklare danskerne, at det her, det handlede altså om vores fremtid i Europa, og ikke kun om økonomi. Og det var lidt en forspildt chance, fordi så åbnede man jo op for en hel masse kritik fra dem, der sagde, jamen det her, det handler jo netop om velfærd, det handler om om identitet og suverænitet og en masse andre ting. Og nu kan jeg også sige, at jeg taler for meget, fordi at det her kartoffellåg, det er ved at blive ret grimt. Jeg ser, om jeg kan redde den. Du laver simpelthen... Kan du lige have rundt på Eiffel? Ja. Det er... Så er det godt, at jeg talte dig sådan halvt i søvne med det, her, ikke? Det er fantastisk. Det kan godt være et våben nogle gange. Nej, det var... Til klipperen herude. I klipper lige den første fra. Nu skal du høre, Kasper, jeg har flyttet rundt på det, og det er simpelthen, fordi jeg tænker, at væsken i oksekød, det siver ned igennem kartoflerne. Ja. Så ligesom, så skaber det en helhedsoplevelse. Du snakker om, at Ellemann nævner det her med, at han føler måske ikke, at danskerne var så oplyst omkring, hvad det var, det indebar at blive en del af EU. Føler du, at man gør det nu? Det er i hvert fald kommet en meget, meget bedre debat om det. Og debatten i dag er jo præget af, at man faktisk reelt inddrager den brede befolkning. Men generelt så synes jeg egentlig, at debatten er blevet bedre. Jeg tror, man virkelig har lært både af 1972 og det, vi har talt om her i dag, men også hele Maastricht-afstemningen, som vi kan høre mere om i et andet program. Ja.
hvor man også blev klar over, at det her det skulle altså være meget mere folkeligt. Der har Lars sin i ovnen. Ja. Hvor lang tid må jeg have den stående i ovnen? Jamen, du må have den stående i ovnen i 18 minutter. Yes. Jeg har lige skruet op på 250 grader, jeg tror lige skruer lidt ned i. Jeg kan så fortælle, at 250 grader det er max for ovnen. Ja, altså, kan det godt blive sådan et brændt låg, du får ud af det. Nej, okay. Det er jo... Altså, jeg må prøve at kompensere på en eller anden måde, når jeg nu er tvunget til både at putte chokolade i og sådan piske kartofler uden håndpisker. Det er flot. Sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at smage. Nej, det ved jeg heller ikke, men altså, sådan er det her med garnityr. Godt klar. Så får du lov på 17 minutter i ovnen. Lars får lige et minut mere, og så man kan smage forskel på det, når vi når dertil. Kan man. Bestemt, og nu kan jeg se, at jeg har glemt at putte rest på vores side derinde. Jo, glemte du det? Du kan stadig det. Det kan jeg stadig nu. Det kan du stadig nu. Ja. Synes du, at vi kan blive for mange i EU? Fordi vi ser jo en vækst, i hvert fald siden, skal vi sige, 73, og der kom en del flere medlemmer til. Kan vi blive for mange? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål. Noget, der virkelig springer i øjnene, det er, at i Europa er der jo flere end 27 lande, som der jo er med i EU. Der er knap 50 lande i alt. Så det er jo et godt spørgsmål, hvor langt skal man gå for at få alle de med, der rent geografisk befinder sig i Europa. Og hvis ideen ellers er stærk nok, jamen hvorfor så egentlig lade geografi bestemme, om man skal være med? Altså hvis Tunesien eller Libanon i dag bliver stærk nok, eller Tyrkiet i dag bliver stærk nok, hvorfor så ikke også få dem med? Det giver økonomisk god mening, og det kan være med til at presse lande til at forbedre deres menneskerettigheder, deres demokrati osv. Som det er lige nu, tror jeg, vi er et passende sted. Der er nogle lande, der står på spring for at komme med, f.eks. Serbien og Bosnien, og der kan EU's regler egentlig være en god løftestang for at få de lande til at opsamle og til at ændre deres samfund i en positiv retning. Vi har nu 3 minutter og 10 sekunder til at få jeres retter ud af ovnen og få dem anrettet på de her 2 tallerkener. Og det starter nu. Shepherd's pie er jo sådan lidt ligesom lasagne. Det skal jo gerne sætte sig. Det er det ord, tog jeg det med jer selv. Det når det ikke. Ej. Godt, vi ikke har noget med dig i. Altså, det ville have været lidt blødt nu. Ja, altså det er jo det gode ved sådan nogle sammenkogte retter her. At man kan, altså man kan ikke rigtig se, hvor længe den har været i ovnen. Det er jo meget heldigt. Dine ja. Er altså, de har et ret forskelligt udtryk, ikke? Ja, meget. Lykkes det der med de der forskellige lag? Ja, det tror jeg nok. Altså, der er jo det er sådan en burger her, ikke? Med mos for neden og for oven, og så alle lækkerierne inde i midten. Så jeg håber, det lykkes. Nu ville det være rigtig pænt, hvis der nåede at komme noget persille på en hjerteplads. Ja, lige præcis. Jeg kan... Hvor lang tid er vi tilbage? 1 minut. Okay. Det bliver noget værre grødet med det her. Det er jo så derfor, at kartoffelmosen skal være i bunden. Ja, jamen det hjælper lidt. Det er ligesom der. Fundamentet ja. I den der. Jeg vil gerne lige hjælpe dig lidt op og pille lidt til her, ikke? Det koster... Skal jeg? Det koster det. Nej, ved du hvad, læg du bare. Okay. Sådan. Og den der parmesan, hvor blev den af? For jeg kan godt tænke mig lige at drysse en lille smule ud over. Kom se, der. Ja. Op, det kommer der. Yes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og tiden er gået. Fantastisk. Flot klar. Godt klar. Det lykkes. Vi giver jo point ud fra smag og konsistens og
også kreativitet. Så lad os få vores fru op og smage på retterne. Hvor fortrystningsfuld er du på din ret? Er du tilfreds? Ja, altså, men jeg stod jo og talte så meget, at jeg faktisk glemte lidt undervejs. Men ja, men jeg tror, at den er blevet okay. Okay. En vild farve, det er meget, meget. Så skal du smage den, Tor. Nu lakker vi jo så mod enden her, den her spændende afgørelse. Fordi jeg fører med en, ellers står det meget tæt. Så du kan nå at vente med det her, så vidt jeg kan få. Ja. Vi står simpelthen lige. Vi skal bruge en tiebreaker. Så Malte, jeg vil gerne invitere dig ind og give det endelige point. Siger hun tager lige over for dig. Nu sagde jeg jo lige før, at jeg er ked af, at Malte ikke skulle stemme, for han har set all the behind the scenes. Hvor er jeg glad for den lydhed her. Jeg ved heller ikke, om det er til min fordel lige her. Det er spændt på det her. Er det en drumroll? Det tror jeg, det er. Yes! Ah, det er okay. Ah. Tak for kampen. Yes, tak for kampen, og tillykke med sejren. Tak, tak. Velfortjent. Nu glæder jeg mig til, at vi selv skal smage det. Men Kasper, tusind tak, fordi du vil konkurrere med, og du vil snakke EU, og gøre os klogere på den tidsperiode, der hedder 73 til 82. Så tusind tak, fordi du kom. Selv tak. Det var en fornøjelse. Og så er der ikke andet at sige derude, at husk at se med, når vi i næste episode skal snakke næste år 10, simpelthen. Og til allersidst, husk, vi gør EU's historie meget mere spiselig. Nu er vi på en skarpe. Ja, vi vil også smage. Sådan er det. Det kan vi godt. Så herovre. Ja. Men altså, det er måske også bare fordi, jeg er så gæstfri og sød, at det må være tæt. Jeg kan fornemme chokolade til sidst. Ja, der er en lille krølle på. Det mangler begge to. Ja, det gør det i den grad.